Jeg har forstoppet mig af min maniske posteri her. Så er der et spørgsmål. Altså. Hvis du vil have din ægtefælles kæreste eller andet, til at elske dig, hvis de holder op med det, eller det er reduceret efter mange år. Altså hjælper det så at gøre noget ud af sig selv, eller er det bedre at sådan lade være med det der dutteri der, og så bare være der for hinanden, at være gode og søde og rare, og vise hinanden forståelse og anerkendelse og hjælpsomhed over gensidigt. Og det der betyder noget i virkeligheden. Og så er det lige meget, hvordan du ellers gør dig, om du træner og gør noget af dig selv. Altså, hvordan får du kærligheden tilbage, hvis du søger kærlighed? Og måske vil håbe på, at en person ændrer sig, eller du selv skal ændre dig, hvis du skal have et forhold til at fungere igen. Nu taler jeg om fra min egen side. Jeg taler ikke, altså jeg taler sådan. Altså hvis det nu for eksempel var for 5 år siden, 10 år siden, er det hvor? Altså hvis det bare var, altså. Jeg taler ikke om alvorlige ting for sovefolk. Jeg taler om, altså, hvad er det, der vil få kærligheden tilbage? Altså, hvis nu for eksempel, at du tror, eller måske at det er sådan, at du ikke er elsket, fordi at du ikke ser, som du skal, at du så tænker, vil det så hjælpe noget at gøre noget ud af sig selv, eller vil du blive elsket, hvis du var god og sød med den anden part i dit forhold? Hvad betyder mest? Er det lige meget for kvinder og mænd? Fordi hvis du hele tiden er det du kører tilbage på, eller noget vejen med dig, er det så bedre at holde på sit forhold og sin mand, hvis du er bedre, sødere ved ham, og gør bedre, altså bare er der bedre for ham? Det er svært at forstå, og det kan også være svært at være begge dele, jo. Jeg mener, det er faktisk helt alvorligt. Jeg er godt ked af det, jeg også at man er blevet stødt, men man er jo nødt til at forstå, at vi er nogen, der overhovedet ikke har nogen tale med. Jeg mener det her spørgsmål rigtig meget. Så skal jeg håbe, det er ikke dating. Vi taler ikke om et eller andet katalog, hvor du så peger. Jeg taler om et long-lasting forhold. Hvad betyder mest for dig? At din ægtefælle bliver ved med at gøre noget ud af sig selv, eller at man bare er der for hinanden og respekterer? Og så lige glemme en eller anden religion lige nu, fordi nu handler det simpelthen om, hvordan man har det. Ja. Jeg har tænkt over rigtig meget. Jeg forstår det stadigvæk ikke.